En simple dimple. Og jeg købte, hvor der ligesom var tal på. Tal. Da vi kørte hjem fra Jylland i sidste uge, der stoppede vi i en butik, som vi også har stoppet i sidste år. Kan du huske, hvad den hed? 1, 2, 3. Marked i Aalborg. Det er sådan en... Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. For sådan en butik, hvor du i hvert fald kan få en masse hvad? Fidgetstøj. Du kan få japanske sodavander og sjov slik og debedutter og debeditter, som alle kan bruge. Men Hayley, valgte vi noget fidgets? Ja. Skal vi vise, hvad vi valgte? Vil I se det? Ja. Okay, så viser vi jer det, hvis vi lige hænger på. Vil du vise den første ting, vi har? Jeg vil vise alle ting. Ja, ja, men for... hvad er det der ting? Det er sådan en med flydende... hvad er det? Jeg tror bare, at det er kartoffelmel, der er derinde. Det er flydende kartoffelmel. Det er sådan en bold, hvor der er sådan luft i, og så er der sådan... Du kan... Jeg prøver at gøre det der. Der kan man se det. Jeg prøver at stå stille. Der kan man se kartoffelmælen. Den er helt vildt fed. Jeg tror, vi gav 20 kroner for den. Hvad købte vi ellers? En simple dimple. Og jeg købte, hvor der ligesom var... tal på. Tal. Her står det på... Her står det på, hvad hedder det, på spansk. Men her, der står der simpelthen... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og der er også tal inde i. Jeg trykker på 1. Ja, og der står der 7. Nej, 1, undskyld, 1. Ja, der står tal på, kan I se det? Den her, den her. Den er mega god, hva'? Ja. Den valgte du, er det ikke rigtigt? Ja. Ja. Hygge at, der vil jeg godt lide, at jeg er noget andet. Ja. Hvad valgte vi mere? Og så vil jeg valgte den her. Må jeg se den? Må lige se på, hvad det hedder sådan en twisty tornado, hvor hvis man ryster den op og ned, og så drejer rundt bagtil, så kan man lave en tornado. Jeg viser lige, hvordan man gør. Men du må også gerne gøre det, men jeg viser bare lige. Jeg ved, jeg kan lave en rund cirkel her med en hånd. Se det lidt. Kan I se lidt? Der kommer en tornado. Det er nemmere, når man har den pakket op. Og så har vi fået... Ja, ja, ja. Skal man lave en tornado? Så det er også en bold. Det er fordi Hayley faktisk fik sådan en af Mette og Hubert i sommer. Fordi hun den ønskede den. Den var i stykker. Så vi har en. Ja, var du fin. Og vi har givet en til jer, men den er bare blå. Ja. Nej, du havde en lyserød, og så vi havde en blå, tror jeg. For vi har en blå nu. I vil da ikke. Jeg bare har gjort det her. Den er også lyster. Flot. Må jeg se den der? Der er sådan noget klimmerpapir inde i. Og vand. Så vi købte den hvide en af dem. Den og er flot. Vi kan godt komme. Vi kan åbne ja, det. Det må du gerne. Du må godt åbne den. Nu? Ja, så sæt bare på din plads. Hvad købte vi mere? Den her store en, ja. Kæmpe jeg vel. Den allerstørste poppets, vi har. Ja, det er det åbenbart. Nej, ja. Men vi vil ikke stå, jeg skal se, om vi kan åbne den. Og så får det der. Nu er jeg klar til at få den. Hey, den får den. Prøv lige at se en stor poppet. Den er lidt... Skal vi tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, pas lige på. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 gange 22 er der. Den er godt nok stor. Og et regnbue. Og så kan man åbenbart sætte en nøglering i, hvis man vil det. Jeg vil ikke det. Nu jeg har opbakke. Har jeg gjort det her? Skal jeg prøve at lave en tornado? Jeg skal lige
lave den med en anden hånd. Okay. Prøv at se, kan I se tornadoen? Ja. Hvorfor skal der komme en tornado i? Jamen, det er det. Så kan man lave en tornado. Rød, orange, gul, grøn, blå, lille. Jeg må gerne ned. Det kan man se tornadoen. Sejt. Fikker jeg noget? Jeg kan nej, ikke. Hej. Hej. Ej, den her er god. Hommel. Ja, den er god. Åh, de er gode, hva'? Og den der er dårlig. Der er en rød. Men der er altid en god og en dårlig side. Men der er nogen, der er god på begge sider. Hvad synes I om de ting, vi har købt der? Det her. Den her. Og den. Jeg kan bedst lide at sælge dem her. Du kan ikke lide denne her? Jo. Jeg sagde de her ting. Jamen, det var også dem, du valgte. Det er rigtigt, den anden side er bedst. Det her. Du triller den. Mm. Ja, flot, hva'? Det var nogle gode ting, vi købte. Sagt, så var vi i 1, 2, 3 marked. Og det er lidt ligesom, jeg ved ikke, om I også kender Bent-butikken. Det kunne godt minde lidt om den. Men det var en mega fed butik. Vi har været der før, og den er midt på gågaden. Og den var åben, så det var søndag. Så nu har vi en masse nye fidgets. Og vi elsker fidgets. Er det ikke rigtigt? Så det var det, vi købte i den butik. Okay, jeg vil gerne lige prøve noget. Prøv at stille dig ovenpå den. Prøv at vente den af og stille dig ovenpå den. Prøv at vente den af. Prøv at vente den anden vej. Og så stille dig ovenpå den. Jeg troede, det ville poppe, hvis man gik på den. Nå, det var det, vi købte. Kunne du lide tingene? Ja, hockey! Kan du lave tornado? Det er lidt. Den skal lidt svag. Yeah! Den poppede i hvert fald. Får jeg så blå læber nu? Ja. Så Hailey, hvad synes du? Den er ikke gik. Nej. Må jeg få... Er blå min farve? Og jeg ikke har hummer. Jo, du har masser.